Vi er Brimas, og vi har været her siden 1998. Det stabile, det ordentlige og det solide er netop nogle af vores absolute kerneværdier, som gennemsyrer hele vores tilgang, både over for kunder og medarbejdere. Vi har 7.000 kvadratmeter moderne produktion i Horsens, lige i midten af Danmark, hvor vi skærer, bukker, fræser og drejer, tegner, beregner og former de helt rette løsninger i rustfrit stål, aluminium og jern til vores kunder i alle industrier. Når vi siger, at vi er branchens dygtigste underleverandør af kundespecifikke specialopgaver, så mener vi det. Vi ved, hvad der skal til for at kunne levere 100%, og vores viden, erfaring og håndtering er din garanti. Du er i centrum, du er kunden, vi er Brimas.